Vibrationsgulvet med solarium, det kan være godt til f.eks. når man kommer hjem med hesten fra en jagt eller er ude at ride en hård tur i terrænet, at man sætter den på, og så får den fjernet syreophobningerne i musklerne. Det kan også bare være godt til en velværesdag, hvor det er, at den skal have massage, eller hvis hesten har tabt en sko og ikke lige kan rides, så er det godt til at øge blodcirkulationen for heste, som er skadet. Selvfølgelig i samarbejde med dyrlægen.